Det her, det er floderne på den her tid af året. Det er deres liv. Og hvis man vil passere dem, så er der ikke andet at hoppe i vand og så trække båden videre. Det er sådan noget her, båden skal trækkes igennem. Det er fuldstændig, der er bare power på. Man skal lige holde vejret, når man trækker det igennem her, for at passe på det ene og det andet. Ja, sådan ser det ud. Det har virkelig krævet dedikation at ville følge de her veje her. Det er der ingen tvivl om. Spørgsmålet er så i virkeligheden, om muligheden for handel og muligheden for at berige sig har været nok til at gennemgå de her strabasser. Det har været ganske voldsomt de her par dage, hvor jeg bare har været i vand ligesom det her. Der skal virkelig bestilles noget hele tiden. Det skulle det også førhen. Det er fredag den 13. august. Jeg er 6 dage inde i min ekspedition. I onsdags ankom jeg til Tinqvin og blev modtaget af 6 fra Tinqvin Museum. Udstillingsleder ved museet i Tinqvin, Victor, står her ved en montre og fortæller om de fund, der er gjort fra vikingetiden her på egnen. Det er fund fra grave, som også har skandinavisk islet. Det fortæller, at stedet her var centralt placeret på vejen mod øst af floderne. De floder, som førte til Volga, og dermed handelspladsen Bulgar, derfra hvor vi har Ibn Fadlans beretning om Rus. Jeg må sige, at rejsen frem til Tinqvin, den var mere end jeg lige havde forventet på rigtig mange parametre. Og lige til det sidste, så skulle jeg virkelig koncentrere mig. Måske man kan høre, vandet larmer i baggrunden. Det er en forhindring, jeg lige skal trække båden henover. Jeg mødte en fisker, Nikolaj, længere op ad floden, og han sagde, at der er kun én tilbage. Det tror jeg på. Ellers så må jeg sige her fra morgenstunden allerede, så kort inde på floden Sja, som er modstand, det og båden har flere gange ramt sten. Det er slet ikke noget, jeg er tilfreds med. Alternativt, så må jeg vende rundt og så sejle tilbage til Ladoga og så finde en anden rute. Det her, det er bestemt ikke sjovt. Det er således, at det gamle sluse- og kanalsystem, som er lagt oven på den gamle rute, som Viking Rus også benyttede, det er faldet fra hinanden, og det betyder, at det er ganske vanskeligt. Det, man er udsat for, det er således at passere de her nedbrudte sluser, hvor man virkelig skal passe på, hvor jeg faktisk med økse måtte hoppe på vej. Men nu er jeg kommet så langt og har forladt Tinqvin, hvor jeg havde nogle gode samtaler med museet og fik set nogle af de genstande, som er på museet, som bevidner den her rute, som jo egentlig ikke fremgår af nogen kort derhjemme endnu, at den blev brugt som en tidlig transportvej i vikingetiden. Og det synes jeg bare er interessant, og det bekræfter sådan set min hypotese, og det gør, at jeg virkelig har mod på at fortsætte, så jeg kan nå Volga.